Okay, nu tror jeg, at live-eventet starter. Så er en kæmpe butterfly. Og på skærmen dernede, der altså er fra New York Times Square. Nu har du bare høje bygninger. Og der står Snoop Dogg på den der. Og så har foran, de har bare lejet alle de der, ja, billboards, de der reklamepladser på Times Square. Det må være sindssygt dyrt, men så prøv lige at overveje det her, der ser så crazy ud. Altså, jeg kan slet ikke vente med at... Lad os se, hvad der kommer til at ske. Og der er fra den der butterfly rift derinde i skærmen. Hvis jeg trykker M, hvad står der så? Så er det full screen. Og det er altså inden. Det er fra Times Square. Lad os lige prøve at gå tilbage igen. Jeg tror heller, vi vil. Jeg ser det sådan her. Det ser altså noget federe ud. Altså, prøv lige at overveje det. Hele det her ser så sindssygt ud. Men lad os se, hvad der er. Jeg kommer til at ske hernede. Ej, hvor må det være vildt at stå derinde lige nu i Times Square, hvis man står inde på pladsen der. Altså, jeg ser der, nu er vi gået i fuld skærm. Og der kommer en koncert, ser du til. Det er Icy Spice, tror jeg, hun hedder. Okay. Så er der bare lige koncert derinde. Altså, der er bare proppet med mennesker. Det er fuldstændig vildt. Og så er der også kommet... Ja, her på Korea. Okay. Sejt nok. Så er det hele sådan... Jeg passer til, når hun synger. Det er meget cool. Så kommer jeg altså tilbage til... Jeg tabte 2. Det bliver så fedt. Og jeg kan slet ikke vente med at komme i gang. Og hvis I skal have ballpasset i tabte 2, så vil jeg sætte stor pris på, hvis I bruger min kode. Reklame for den, og jeg får en del af købet, hvis I køber ballpasset med min kode. Så prøv at se, hvis I løber herover. Hvis de prøver at tjekke det ud. Altså, det er jo bare Grimgate. Det er bare blevet... Der er sådan nogle høje bygninger, der står i baggrunden. Lidt anderledes live-event i forhold til, hvad vi plejer at have. Så nu er det altså et koncert. Og hvis vi prøver at gå fuld skærm igen, så er det igen den fra New York Times Square. Og tilbage igen. Det ser stadig vildt ud herude. Lad os prøve at hoppe op på bygningen her. Men man kan hoppe rimelig højt. What, det er 500 nu. Så kan man jo hoppe endnu længere og se alt rundt om så. Det er så cool lavet. Nu tror jeg, at sangen slutter. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Og folk derinde, de er fuldstændig op at køre. Jeg kan godt forstå. Og vi står altså hen ved Restart Wheels lige nu. Og nu bliver det helt blot hernede. Det er et perfekt sted at stå heroppe. Og der har vi DJ-pullen. Og det ligner jo Snoop Dogg. Yep, det er det også. Og der er altså en bygning deroppe, der står også Snoop Dogg på. Så de må jo komme ind i Fortnite som iconskins, må det være. Og nu flyver vi så langsomt op. Vi kan lige prøve at hoppe på de her. Så vi kan hoppe fra den ene så rundt til den anden. Åh, jeet! Så skal vi lande. Sådan et lille parkour-spil, jeg laver. Så står her lidt. Både Icy Spice og Snoop Dogg. Og jeet! Den til det næste. Nu kan vi kun hoppe normalt. Kan vi egentlig sprinte derovre? Ej, man kunne ikke mansle. Så står vi hernede igen. Vi går fuld skærm. Og se indenfra. Altså med derindfra. Altså, helt nok glad, man kan sidde og se det ind i Fortnite. Nu bliver det helt orange. Det ser meget godt ud. Tabte 2 nævnte han der. Og glem ikke at abonnere, hvis du ikke har gjort det, fordi jeg kommer til at lave så mange fede videoer i Tabte 2, når vi går tilbage igen. Man kan vide, hvad der så sker, efter jeg har sunget. Det bliver altså ret spændende at se, fordi det må slutte med et kæmpe brag. Fordi så kommer vi ind i Tabte 2-mappet. Og så den 1. december, det vil sige, at Tabte 2-mappet er altså kun en måned. Så jeg kommer til Tabte 6, altså omkring 1. december. Så det vil sige, at jeg må næsten slutte af med et kæmpe brag, fordi så Tabte 5, det skal slutte på en eller anden måde. Så det er spændende at se, hvad der kommer til at ske efter, at de har sunget. Og der har han en plade der. Den sætter han altså på nu. Nu kommer der en plade frem der. Okay. Hvad kommer der til at ske? Oh, what? Det ser så cool ud. Og nu... Det er alt sammen bare oppe i toppen. What? Det ser nice ud. Det var sådan... Jeg kan fit i overalt. I... Ja, skyen. Det er så nice lavet. Og nu slutter det altså. Altså, jeg snupdokker Icy Spice, der tager af. Så må ikke, der kommer til at ske noget rimelig vildt hen i spillet. Det håber jeg virkelig, der gør. Så lad os prøve at se nu. Der kommer den der butterfly rift der. Og hvad må der sker nu? Der står de altså mod lyset.
Nu bliver der helt lyst her også. Spændende. Hvad må vi kommer til at se nu? Okay, så der har vi altså Snoop Dogg som skin. Altså traileren til den næste sæson. Der er altså nogle battlepaskins der. Det ser meget god ud. Det der guld der. Ej, står Mor Spaghetti. Så er det Eminem, det der. Og så har jeg overtaget det sted der. Og der er... Yep, altså et slags midterskin, blandt det sammen med det der Mjauklis, eller hvad det hedder. Sejt nok. Og ham kunne også få som ja, fuld guld. Og der har vi Icy Spice. De er altså på vej ned. Og det er chapter 2 mappet. Og så har vi Snoop Dogg, han har fået hans helt andet sted. Og det er lige nede i midten af mappet. Der var rimelig meget guld. Og der har vi altså chapter 2 mappet. What? Det bliver sindssygt land derinde. Og prøv lige at overveje det der guld, der er. Så det er jo kæmpe fan af. Og så er der guld Pokébomb. Så det her, det bliver den vildeste måned. Og igen, skynd jer ned og abonner, fordi jeg kommer til at lave så mange fede videoer. Og det ser så crazy ud, der er Slurpee. Og det derude, det var Espor Sharklo. Og det er så hende der, ja, Icy Spice sted. Og der har vi Icy Grappler. Sjovt nok, den er jeg også kommet tilbage igen. Og Misty Meadows. Og Harpoon. Og Tag. Og Sniper. Altså, der er så mange fede ting. Altså, ja, Eminem det der. Og det er minigunnen. Den kan så bare skyde igennem. Og helikopter kommer også tilbage igen. Og der har vi... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder med den. Det lå op i nord for kortet. Op til højre. Altså, chapter 2 remix. Og så har vi lidt mere her. Og det fik vi ikke lov til at se så meget af. Så ja. Hvad sker der nu? Okay, vi vandt bare. Spændende. Så ja, det var altså live-eventet. Glem ikke at give videoen like, og så ses bare i næste video. Hej hej.